86. Fra Tyskland, par nummer 35. Oliver Wessel Terhorn og Martina Wessel Terhorn. Ja, og ingen overraskelse i det. Verdensmester Oliver og Martina Wessel Terhorn fra Vesttyskland. Parret fik førstepladsen i samtlige vals, tango, wienervals, slowfox og bigstep. Et meget, meget sikkert og et meget, meget overlig Martina Wessel Terhorn. Naturligvis også sætte parerne på 4., 5. og 6. pladsen. På 4. pladsen danser her for sidste gang i Vejlby Rigskovhallen. Og parret har valgt Sløvfox som deres æresdans. Og med den siger Peter Aagaard og Poul Erik Andersson tak for i aften og godnat. Verdensmester i amatørstandarddans 1986, Oliver og Martina Wessel Terhorn, Vesttyskland.